alle sammen, jeg vil lave den her video for jer. Det er en video, som jeg svarer på nogle spørgsmål, jeg har fået fra folk. Jeg tænker bare, vi skal gå i gang. Så ja, hej. Første spørgsmål. Hvor gammel er du? Jeg er 12. Andet spørgsmål. Hvornår har du fødselsdag? Jeg har fødselsdag den 1. september. Tredje spørgsmål. Hvad tøj har du på? Jeg har en bluse. Jeg kan ikke huske, hvor jeg købte den henne. Og så har jeg blå Adidas bukser på. Og så har jeg nogle sorte sokker. Fjerde spørgsmål. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Danmark. Interessant. Det femte spørgsmål, tror jeg det er. Har du søskende? Jeg har en storsøster. Det har jeg også set i min Bean Boozled channel. Jeg tror det var den. Og nogle andre videoer. Så ja. 6. spørgsmål. Hvad for en klasse går du i? Jeg går i 6. klasse på Gørlev skole. 7. spørgsmål. Hvad for en parfume eller deodorant går jeg med? Jeg bruger den her. Jeg kan ikke huske, hvor jeg købte den her. Jeg har bare købt den. Jeg tror, det var Bilka eller sådan noget. Og så har jeg købt den her. Den har jeg købt i Matas. En Playboy. Så er der også en Playboy. Den har jeg købt i Tyskland, lige den her. Så er der den her. Det er den samme. Den har jeg købt i H&M. I H&M? What? I Matas. Den her. Den har jeg købt i Normal. Og den her. Den har jeg købt nok også i Bilka. Og så har jeg købt den her også i Bilka. Så yes. 8. spørgsmål. Har du dyr? Nej, jeg har ikke nogen dyr. Jeg må ikke få et dyr. Jeg må ikke engang få en fisk. Pis. 9. spørgsmål. Skal du på sommerferie? Ja, jeg skal til Jylland i en uge. Så ja. 10. spørgsmål. Hvor mange piger og drenge går der i min klasse? Der går 5 piger i min klasse, og der går drenge. Tak fordi I så med. Jeg har ikke flere spørgsmål til jer nu. Hvis I godt kunne lide den her video, og jeg synes, at jeg skal lave flere af de her videoer, så smid et thumbs up, eller et subscribe, eller hvad det hedder. Så yes.